Altså, hvorfor jeg ikke har valgt at gå på HTX, spørger du? Altså, nu er HTX jo en skole for sådan nogle rigtig kloge mennesker, og jeg er ikke spildt en skole, og det der med at lave sådan nogle kloge ting. Så, altså, jeg har det sådan lidt, at det er kun nørder, der går på HTX, og det er alle de der kedelige typer sådan set også. Det at være nørd er vel ikke en rigtig særlig dårlig ting. Det betyder vel bare, at du er god til det, du laver, og du interesserer dig for det, du laver. Altså, jeg valgte HTX, fordi at jeg holder rigtig meget af det der med, at man kan være, hvem man er, og du, altså, der er ikke, det er lige meget, hvad tøjstil du har, lige meget, om du godt gider på flere timer foran et spejl på at sætte dit ligegyldigt, om du bare står op og går ud af døren. Altså, det eneste, som kræver, at du er glad og kan smile og er åben over for nye mennesker. Men det er derfor, jeg valgte HTX, fordi altså, det er bare den der åbenhed og den der friskhed, der er ved at gå der. Hvis du er interesseret i det, du laver, hvis du er interesseret i at lære noget, så er HTX noget for dig. Jeg tænker, at hvis ikke du er klog, og ikke ved så meget om det der kloge noget, så er du ligesom nødt til at vælge ikke at gå på sådan en HTX kloge skole. Vi er i tysk. Det der rygte om, at vi kun er nørder på HTX, det kunne ikke være mere forkert. Der er bare en del af os, der går på HTX, der interesserer os. Har en interesse for noget, der er lidt anderledes. Og det er også noget af det, der er godt ved HTX, det er, at man har lov til at være lidt anderledes. Vi har altså mange typer, at det er helt sindssygt. Altså, vi er så specielle alle sammen på hver vores måde. Vi er en lille skole med sammenhold. Træd ind i et nyt kapitel. Kom og oplev det på HTX. HTX skal ikke beskrives som ord. HTX skal opleves.